Yes, god fredag aften. Jeg skal lige spise færdig, så vil jeg gå i seng. Så vil jeg bare kalde videoen god fredag aften. Jeg lige lavet en video på engelsk. Som ikke nogen ser, men det ved man aldrig. Kan godt være om mange år. Lige pludselig nogen, der synes, det er sjovt at se en af mine engelske videoer. Og de får 100.000 visninger eller to, det ved man ikke. Og det er ikke derfor, jeg gør det. Så skal jeg have noget video på engelsk af mit liv her, den her lejlighed. Fordi på et eller andet tidspunkt, så er jeg ikke her mere. Enten er jeg flyttet, eller så er jeg så er gået forud. Sådan nogen som mig, det bliver altså ikke så gamle. Folk, der har psykisk syge, folk, der er psykisk syge og sådan noget, bliver 15-20 år yngre. Og folk, der har levet usundt og overvægtige, og altså folk, der har psykisk sygdom. De dør af alt muligt, de spiser, de lever usundt. Så er det altså ikke engang sikkert, at bliver 70 år gamle. Det er om 13 år. Fylder 70 år i 13 år. Så det er allerede ondt i ryggen nu. Det kan være allerede på måneder, jeg ikke kan gå. Så må jeg så ligge og spille på computerspil. Så må jeg ligge og køre truck simulator og sådan noget. Eller se Netflix hele dagen. Men jeg må komme ud og gå. Prøve at få min vægt ned igen og komme ud og gå de rygsmerter væk. Så skal vi altså også i gang med det nu. Snart. Men nu også efterår nu bliver kølig og sådan. Lige bortset fra næste uge. Sol bliver varmt næste uge. Det bliver varmt på en uge, næste uge, næste 14 dag. Nærmest 25 grader og så. Så august måned er blevet sådan lidt sommermåned også. Så man kan godt tage på stranden i morgen. Og søndag er næste video. Og en god svinkolet, men der er så ikke sådan noget, jeg skal spise for at holde min vægt nede jo. Jeg har lige spist en kæmpe pose chips også. Jeg spiste to poser chips i går eller sådan noget, eller forgårs. Skal jeg altså ikke spise nogle kæmpe svinkolet, det gjorde jeg sådan i dag. I morgen. Så. Næste færdig her, så vil jeg gå og synge.